Ung Elbox og Ung Sutsk-O til dine ører. Som du kan høre. Stop playing with these niggas. Smoke it on, Jana. Jeg spammer på en black pickle. Jeg kunne lide det. Køb for meget cookie dough. Du kan sige det. Puller op med Benny i med sæd, ligesom Dunkin' Donuts. Har lige skæmmet ham, der mand, der sælger donuts i Dunkin' Donuts. Kører ikke hurtigt. Det gør jeg ikke. Ost. Du kan se din dame. Hun slikker på min pik. Har lige fuldstændig gennemflækket min lillebror med en banan. Puller ikke op, du kan ikke være sammen med min klan. Harvis klan er god. Det smager godt. Du skal ikke sige til Harvey, han er fucking flot. Så bliver du automatisk bøsse. Skal vi kysse? Jeg tror min lille fætter er autist, men jeg skammede ham alligevel. Jeg siger til dig, må jeg gerne slå dig ihjel. Puller ikke op med min fætter lille wank. Puller ikke op, ja vi laver nemlig bank. Skammet Harvey. Han er nemlig autist. Fordi han tror han er en cyklist. Han kører på hans fars hummede bumsekrem. Jeg cremede i ham. Jeg spyttede min lærer i hovedet, fordi han sagde, at jeg skulle lære smukkegøren Andreas, værste dansklærer. Og lige ringede til min dumme fætter lille Omar. Han siger til mig, at jeg er syg, jeg har Ebola. Skyder dig ned! Nu er du fucking død. Du lugter af sved. Jeg var lige sammen med min brors mor, kan ikke huske, hvad hun hed. Hun sagde, at hun virkelig gerne ville have en ged. Købte den klamste cookie dough, min brors far købte 16 af dem. Sidste søn, hans herland er creme. Kommunen kom forbi, som du kan se. Hvem snitchede? Tilbød dem en kop te. De sagde til mig, du kan få hurtigt, når du cykler. Gør jeg jo ikke, du kører i vandpytter. Hvis du er handicappet, er jeg ligeglad, jeg swiper alligevel. Jeg skæmmer dig, og jeg smækker dig ned alligevel. Putter ikke op. Nu kan jeg slå dig ihjel. Vil have Gucci, men jeg swipede det helt. Puller ikke op, for jeg vil ikke dele. Du er Benny, han er gang. Alakalamu. Labani bar, ja. Det sagde min onkel til mig. Han sagde, det betød Alabadu. Så jeg sagde lige nu mala for du. Hvorfor tror folk, vi spiste sort lasagne sammen? Fordi vi spiste sort lasagne sammen. Har vi pullet op, det var nede på farmen. Vi sad og spiste sort lasagne sammen.